november 1828 skulle Frederik den 6. datter Vilhelmine giftes med tronarvingen prins Frederik, senere Frederik den 7. Frederik den 6. havde ingen sønner, så der var store forventninger til dette ægteskab, for gennem parrets børn skulle den gamle kongeæg overleve. De unge var kun 20 år, men der kom ingen børn i ægteskabet, der efter få år blev opløst ved skilsmisse. I maj 1828 blev der udsendt et kongeligt budskab om et skuespil for at festligholde brylluppet. Ifølge Frederik den 6. måtte der ikke være nogen henvisning til den aktuelle begivenhed. Det var selve kongen, der skulle promoveres, og kongen ønskede skuespillet til godkendelse, før det blev opført. Forskellige forfattere forsøgte sig, men det var J.L. Heiberg, der fik ideen med at bruge et gammelt sagn fra Stevns kombineret med folkeviser. Dette forslag gik igennem og fik kongens godkendelse. Christian den 4., som i stykket tør gå mod selveste elverkongen, var en meget brugt teaterfigur. Men selvom man lærer personerne optræde i klædedragter fra hans tid, så er det tydeligt, at det er Frederik den 6. hof, der karakteriseres. Elverhøj er Danmarks nationale skuespil. Her mærker man landets nerve og oplever vores historiske rødder. Stykket er bygget dramatisk op, således at man først får løsningen i sidste akt, men for forståelsens skyld vil vi her fortælle lidt om personerne i stykket. Kong Christian den 4., født 1569, konge i 60 år, fra 1588 til 1648. Karen fik for 20 år siden en lille pige, der døde. Karen sad dybt bedrøvet ved Elverhøjen og græd. Pludselig hørte hun en lille pige, der klynkede. Karen tog pigen med hjem. Hun tænkte, det var elverkongen, der havde sendt hende som trøst. Den lille pige havde et metalbånd om halsen. I båndet var hæftet en guldring med ædelsten. Karen gemte ringen. Hun var sikker på, det var elverkongens. Pigen blev kaldt Agnete, og Karen fortalte ingen, at det ikke var den pige, hun selv havde født. Agnete er i virkeligheden datter af en adelsmand, der hedder Munk. En gang kom hendes far op og skændes med kongen, der med sin stok gav Munk et slag på skulderen. Kort tid efter døde Munk, og alle var overbeviste om, at det var på grund af kongens slag. For en konge havde magt som en gud. Elisabeths mor var død. Kongen sendte hende til Valkendorf på Højstrup, og her blev der holdt barnedåb. Kongens dåbsgave var en kostbar ring. Den blev i en stålring sat om barnets hals. Da Valkendorf kom hjem fra Tyskland, havde han sin brors datter med. Hendes forældre var døde. Og da han opdagede, at Elisabeth var borte, lod han brorens datter vokse op som Elisabeth Munk. Hans kone døde. Kun Valkendorf og hushovmester Bjørn kendte nu sandheden. Ebbesen er lensmand. Kongen har bestemt, at Elisabeth skal giftes med Ebbesen. På den måde har kongen sørget godt for den forældreløse pige. Først ved at lade hende vokse op på Højstrup, og derefter få hende godt gift. Ebbesen er ikke forelsket i Elisabeth, for han har mødt Agnete og tabt sit hjerte til hende. Elisabeth er heller ikke forelsket i Ebbesen. Hun elsker Flemming. Flemming er kongens betroede adelsmand. Han har mødt Elisabeth, og de to er blevet dybt forelskede i hinanden. Mogens, den syngende jæger,
Han har hørt om alt det guld, der findes i Elverhøjen, og han går tit rundt her for at leve. Han har set et Ebbesen gå efter en pige. Nogen tror, det er en elverpige, men det er Agnete, som Ebbesen møder ude i skoven ved Elverhøjen. Henrik ud, adelsmand, der følges med kongen, og desuden bønder, jægere, børn, riddere og damer. Handlingen foregår i Tryggevælde og i Stevns på Sjælland. Men vi lader den foregå her på Fyn, for Elverkongen er jo overalt. Nu er vi uden for mor Karens hus. Karen går og ordner forskellige huslige gøremål, samtidig synger hun. Når sangen er slut, kommer sanger Mogens på besøg. Jeg gik mig alene hen til de sommerkvæld, og tømte mig et bager af sprudlende fald. Men vagt dig, o min pige, for Elverkongen ser dig. Den brusende bølge sprang fra grønne høj, med et så blev den stille, den flød uden støj. Men vagt dig, o min pige, for Elverkongen ser dig. Der tonede løfterne sange strengespil, tre hvide myrer danser det dukken dertil. Men vagt dig, o min pige, for Elverkongen ser dig. Som dunster hvor engen så flygtig til at se, de træerne blev til en, og den ender til tre. Men vagt dig, o min pige, for Elverkongen ser dig. Han selv stod i midten af hendes lette sving, der drog han af sin finger den kostelige ring. Men vagt dig, o min pige, for Elverkongen ser dig. Jeg greb efter ringen, men han greb om min hånd. De hvide myrer slynger omkring os et bånd. Men vagt dig, o min pige, for Elverkongen ser dig.
Nu bor jeg i højen som elverkongens brud, og kun når dukken falder, jeg våger mig ud. Til vogt dig og min pige, for elverkongen ser dig. Goddag, Karen. Jeg har været i skoven. Der var elverpigen. Men Karen, syng nu ikke så sørgeligt. Kan du der andre sange? Jo, måske. Der er jo den her. Jeg lader mit hoved til alvorhøj, mine øjne de fingre en dvæle. Der kommer i møde jomfruer tro, de lokker mig med sang og med taler. Ejer vores selv som en dans. Stridens strøm, den skildres derved, som forover vand til at rinde. Alle små fisk i flodens varm, de legte med deres venner. Ejer vores selv som en dans. De vinkede mig først, og så troede de mig. Jeg stod som en lænkebunden, der galede hænden i fjernen by, og trolddommen var forsvunden. Ejer vores selv som en dans. Til råder jeg bærternes vand, som rider vel i skove. Han rider sig ikke til alvorhøj, og ligge sig der til at sove. Ejer vores selv som en dans. Kong Christian den 4. og hr. Flemming nærmer sig. De hilser på Karen, der hilser på Flemming. Hun kender jo ikke kongen. Det synes kongen er sjovt, og siger lavt til Flemming, at han ikke må fortælle, at det er kongen, der er med. Det er godt, der stadig er nogen, der kender de gamle sagn og sange. De må ikke forsvinde. Hvem er denne kvinde? Det er en husmandsenke. Der er hun ikke fattig. Hun hjælper folk, hvis de eller deres dyr er syge. Det vil tjene nogle penge til sig selv og til sin datter. En meget smuk datter. Nå, min kære Flemming. Kender du en del til de lokale folk? Når jeg besøger min gode ven lensmanden hr. Ebbesen, så hører jeg jo folk snakke om, hvad der sker her på egnen. Og indimellem laver du lidt sjov med Karens søde datter. Hvor Karens datter, der hedder Agnete, vil jeg slet ikke pjatte eller lave sjov som andre bønderpiger. Agnete er lige så fin i sit væsen som de fineste adelsdamer. Den pige vil jeg gerne se. Hvor er din datter her til morgen? For hvem kan hun ikke til stede nu? Hun sov. Men hun kan hjælpe dig. Jeg går ind og vækker hende. Jeg rider. Jeg forstår ej godt. Kan du give konen ret, Flemming? Hun har en datter, der er smuk. Så kan hun rigtig lide at passe på hende. Der talte en fornuftig mand. Men jeg ser, du har travlt, Karen. Hvad skal der ske? Jeg havde ved at ordne til bryllup. For netop i aften skal frøken Elisabeth giftes med hr. Ebbesen. Alle bønderne er inviteret til festen, som hr. Ebbesen betaler. De to fine herrer skal vel med til bryllup på Højstrup i aften. Der skal være store bryllup, og det siges endda, at selveste kong Christian her kommer. Nej, han kommer ikke. På den anden side af åen regerer elverkongen. Ingen anden konge så går ind i hans rige. Nej, du har nok ret, mor Karen. Men nu er det sådan, at kongen var en slags gudfar for Elisabeth, da hun blev døbt. Så jeg kommer jo nok med til hendes bryllup. Hvem tror, at kongen kommer? Jeg ved det ikke. Kongen kommer ikke. Han er travlt med andre ting. Nej, her. Det er ikke derfor. Det er fordi, han ikke tør gå over åen. Han vil ikke overskride grænsen til elverkongens rige. Sikkert er noget vrøvl. Kongen, han... Det er roligt, Flemming. Men lad mig høre mere om elverkongen. Fra gammel tid har elverkongen hersket fra åen her til den høje klint. Det ved vores konger ganske vel, og derfor ingen kommer her. I tror mig ikke, så spørg bare andre her omkring.
Det var ikke pænt at le af den pæne kone. Jeg kunne ikke lade være. Det lød så skørt. Ja, god her. Det er dog sandt hver ord. Jeg kan ikke forstå, hvor Ebbesen bliver af. Måske har han talt til Højstrup for at besøge sin brud. Herre Ebbesen, jamen ham har jeg set. Han har læst rundt ude ved Elverhøjen på jagt efter pigen. Hvilken pige? Elverpigen selvfølgelig. Nej, ved du nu hvad, min gode jæger? Snakker du nu også om elverpiger? Hvad er det for noget sludder? Jamen det passer. Alle mennesker ved, at Ebbesen tit lister efter elverpiger. Elverpigen ude i skoven, det har jeg selv set. Nej, det kan jeg ikke tro. Ebbesen er jo sgu lovet med Elisabeth Munch, og skal snart giftes med hende. Jamen, det er jo sikkert. Det er pigen, han søger. Det kan jo være skatten. Det er en skat, der er gemt ude ved Elverhøjen. Men nu kommer herre Ebbesen vel snart, så spørg ham. Nu det er lyst, og hanen har galt, så er elverpigerne væk. Og nu går jeg jo også forbi. Det er nogle underlige folk, der bor her. Jeg kan kun give kongen ret. Men der er nu noget underligt det hele. For hvad laver Ebbesen ude omkring Elverhøjen? Ja, og så tæt på brylluppet. Jeg er endnu ikke kommet over at høre, at Elisabeth skal giftes allerede i aften. Det er mig, der har givet den befaling. Jeg bliver ikke selv til brylluppet. Du skal være min stedfortræder, Flemming. Du skal hilse bruden fra mig. Dengang hun blev døbt, var det din far, der var stedfortræder. Nu får du den ære. Nu kommer Ebbesen. Hej, det var på tide, at du kom. Min konge er på besøg. Havde jeg dog bare vidst det, så var jeg kommet noget før. Hvor har du været så tidligt på dagen? Jeg gik bare en tur i skoven. Er du ikke bange for elverfolket? Jeg har hørt om den mægtige elverkonge. Hvad har du set ham? Nej, kun hørt fortællinger om ham. Jeg har hørt, at du mødes med en elverpige ude ved højen. Hvem har dog sagt sådan noget? Det var en jæger, der sagde, at han tit havde set dig. Men du skal ikke blive vred på ham, for han sagde, at det måske slet ikke var en pige, men en skat, du søgte efter. Jeg søger ingen skat. Min konge, tillad mig at føre dem til Højstrup. Hvad var det for nogle herrer? Måske skal de til bryllup på Højstrup. Jeg er så ked af det. Nå, der er du endelig. Du har været længe væk. Der har lige været et par fine herrer på besøg. Ja, jeg så dem på afstand. Hvem var det? Den ene var herr Flemming. Den anden en ældre mand, der så pæn og rar ud. Ham kendte jeg ikke. De skal nok med i jagten. Stakkels pige. Hun ved ikke selv, hvad der gør hende så tankefuld. Og hvad der bestandigt graver hende til Elverhøj. Når nu har kongen lagt sig for at sove til middag, så hvis du skal til byen, så skynd dig afsted. Du må låne min hest. Min page kan vise dig, hvor jeg har tøjet den. Det var pænt af dig. Jeg vil skynde mig væk. Nu skal jeg bøje mig under min kongens bud, og alle mener, at jeg må være lykkelig. Men hvis andre vidste, hvordan jeg har det, jeg er fyldt med kærlighed, men ikke til Elisabeth. Jeg må skynde mig til Højstrup og få Elisabeth til at forstå, at jeg ikke kan gifte mig med hende, når jeg elsker en anden. Men jeg kan ikke gøre det, selvom det er kongens bud. Jeg må haste til Højstrup. Men først til dig, du lille stråtægte hytte, du mit livs paradis. Til dig, jeg kaster et kys, til der, min elskede bor. Goddag, herr Lensmand Ebbesen. Jeg hører, at der skal være bryllup i aften. De skal giftes med frøken Elisabeth. Jeg skal rigtig danse til deres bryllup. Jeg skal danse, som jeg var en elverpige selv. Så vogt dem, høje herre, at jeg ikke skal forlokke dem og drage dem med mig til Elverhøjen. Agnete, du har for længe siden forlokket mig, det ved du. Jeg elsker dig så højt. Din kærlighed er som en salig drøm. Den går mig til hjertet, ligesom jeg virkelig havde lagt mit hoved til Elverhøjen. Tro mig, jeg vidste ikke, at kongen havde bestemt, at mit bryllup med Elisabeth skulle finde sted så hurtigt.
Jeg har hele tiden haft i tankerne at få et nej-ord af Elisabeth. Jeg tror ikke, hun elsker mig, og jeg ved, jeg ikke elsker hende. Jeg elsker kun dig, Pernille og Rita. Jeg føler, jeg kan tro dine ord. Jeg er sikker på, at du elsker mig. Men jeg er jo kun en bondepige. Hvordan skal det dog gå? Jeg ved, vi vil blive lykkelige. Men hør, nu kommer gæsterne. Jeg tager afsted til Højstrup. Derefter kommer jeg tilbage til dig, min skat. Anden akt foregår foran herregården Højstrup, hvor frøken Elisabeth bor sammen med sin formynder, hr. Valkendorf, og hushovmesteren Bjørn. Nu har jeg været hushovmester her på Højstrup i 33 år. Ja, hvad har jeg dog ikke oplevet i alle årene? Er de alle sammen kommet til mig med deres hemmeligheder? Både den kære frue, der nu er død, ja, og herren selv, for slet ikke at tale om den søde jomfru Elisabeth. Jeg tror, jeg er så fuld af hemmeligheder, at folk ville tabe både næse og mund, om de vidste det. Og nu igen en hemmelighed. Et brev, som jeg skal give videre til jomfru Elisabeth, uden nogen andre for det at vide. Bjørn, jeg har set, at du og min formynder har stukket hovederne sammen så mange gange i den senere tid. Hvad er det for hemmeligheder, I snakker om? Jamen, men vi har da ingen hemmeligheder, frøken Elisabeth. Vi har drøftet, om kongen må komme til brylluppet. Det er alt. Det passer ikke. Jeg ved, der er andre ting. Hvad er det forresten for et brev, står den der med i hånden? Ja, se, det er måske en hemmelighed. Det er en hemmelighed, som frøken Elisabeth gerne vil have del i. Det er et brev fra herr Flemming. Hurtigt, giv mig brevet, inden der kommer nogen. Flemming er her på Højstrup. Jeg må møde ham straks. Er det nu rigtigt, at der er stævnemøde med herr Flemming? Det er dog herr Ebbesen, som du skal giftes med i aften. Ja, men jeg må se Flemming. Bjørn, hvad skal jeg gøre? Jeg elsker jo Flemming, det ved du. Men på kongens bud skal jeg giftes med herr Ebbesen. Hvad skal jeg dog gøre? Se nu at komme afsted, inden din formynder kommer. Han er allerede på vej, kan jeg se. Hvad talte du med Elisabeth om? Nå, vi talte bare om det gode vejr. Jeg er så glad for, at jeg i aften skal giftes med Ebbesen. Nu håber jeg kun, at kongen ikke kommer i aften. Tænk, hvis han opdager, at Elisabeth ikke er herr Munchs datter, men med egen brors. Kongen vil blive så vred. Dog tror jeg nu ikke, at kongen selv kommer til brylluppet. Hvad tror de, at kongen er bange for elverkongen? Nej, det tror jeg bestemt ikke. Men jeg tror, han sender en stedfortræder, ligesom han gjorde til barnedåben. Dengang sendte han den gamle herr Flemming, men han er jo død nu. Ja, så bliver stedfortræderen sikkert den unge herr Flemming. Ja, du plejer jo at blive besked. Nå, jeg må afsted for at se, om alt er i orden til brylluppet. Nå, så er han væk. Bare nu jomfruen kunne skynde sig at komme tilbage. Vi må have styr på noget af det der bryllupshalløj. Se her, Bjørn. Det er et brev til herr Flemming. Vil du overbringe ham det straks? Gå med det samme. Det hele er så svært. Jeg elsker jo Flemming, men kongen er lovet mig til herr Ebbesen. Det er den bedste mening, for kongen mener jo, at han er skyld i min fars død, og ved at få mig gift med en meget rig mand, så mener han, at jeg får det godt. Eller er Ebbesen en god mand. Men det er jo Flemming, der har mit hjerte, og jeg kan ikke vente til at se Flemming igen. Jeg vil synge sang for at få tiden til at gå hurtigere. Nu løb salen skygger, og dagen er lang. Hver små fugl nu bygger i blomstrende vang. Hver små fugl nu bygger i blomstrende vang. Kun kærlighedsguden, den stakkel er blind. Han flagrer mod ruden, men lukker ham ind. Han flagrer mod ruden, men lukker ham ind. Jeg bare kærlighedsguden flagrer bag ruden, så skulle jeg nok lukke ham ind. Hvor længe skal jeg vente? Der banker en ridder mellem grønne træer, roser underlige blommer. Der synger en krystal, han står den så nær, med bedren den hilser skær sommer.
Han lytter med list mellem grønne træer, roser yndelige blommer. Han grubler og tager sig tavs til sit spær, mens fuglen den hilser skal sommer. Nu åbner en jomfru vindet mod de træer, roser yndelige blommer. Som fuglen han synger, han står hende nær, der føler hans barm, det er sommer. Der spirer hans hårbal som de grønne træer, roser yndelige blommer. Han skuer den elsker, hun er omstånd kær, han hilser sit håb, vi skal sommer. Elisabeth, jeg hører, du skal giftes med hr. Ebbesen i aften. Men du har jo givet mig dit hjerte. Hvor kunne du dog svigte mig? Sig det ikke er sandt. Men det er det, jeg ved det. Jeg har endda fået besked af kongen om, at jeg skal være hans stedfortræder ved brylluppet. Jeg kan ikke klare tanken. Sig mig dog, hvorfor har du svigtet mig? Jeg har ikke svigtet dig. Du ved, jeg længe på kongens bud har været lovet hen til hr. Ebbesen. Jeg har jo hele tiden haft en plan, men den har krævet tid. Sikkert dog en dårlig plan. Nu er tiden brugt. Jeg tror slet ikke, du virkelig elsker mig. Jeg tror, du synes, det er godt at blive gift med Ebbesen. Han er sådan en fin mand. Hvordan vil du vise, du virkelig elsker mig, når du i aften skal giftes med hr. Ebbesen? Jeg klarer det ikke. Du er min. Han fornærmer mig faktisk, men jeg ved det, fordi han elsker mig så højt. Flemming, jeg er din for evigt. Jeg vil ikke giftes med Ebbesen. Jeg vil finde en måde at blive løst på mit ja-ord på. Frøken Elisabeth, nu står hr. Ebbesen uden for haven og ønsker at komme til at tale med dig. Nu må jeg klare det her på en god måde. Jeg skal virkelig få overbevist Flemming om, at jeg elsker ham. Lad mig nu få snakket med Ebbesen. Det er han. Goddag, hr. Ebbesen. Hvad bringer dig hertil på selve bryllupsdagen? Ja, det undrer dig sikkert. Og kongen kender heller ikke mit ærende. Men jeg må snakke med dig. Jeg vidste ikke, at vi så hurtigt skulle giftes på kongens bud. Men før vi gifter os, vil jeg vide, om du virkelig elsker mig. Gør du ikke det, så vil jeg sige til kongen, at dette ægteskab er imod din vilje. Og så bliver kongen meget vred på mig. Nej, sådan var det ikke ment. Jeg vil sige, det er mig, der svigter dig. Så bliver kongen vred på mig, og ikke på dig. Men jeg vil hellere have kongens vrede, end gifte mig med dig, hvis du ikke elsker mig, eller hvis du elsker en anden. Jeg har jo hørt, at du er forelsket i nogle adelsmænd. Nå, det har du hørt. Hvad med dig? Jeg har hørt, at du går i skoven for at møde elvepigen. Du elsker også en anden. Svar mig. Vil du blive dybt fortvivlet, hvis jeg gav dig et nej? Det spørgsmål skyldes et ærligt svar. Nej, skønne fru. Det vil jeg ikke. Jeg vil forsøge at finde trøst et andet sted. Det er jeg glad for. Hør som en plan. Når vi er nået så langt, at præsten skal til at erklære os for rette ægte folk, så lader jeg som om jeg besvimer. Så bliver der i hvert fald ingen bryllup i aften. Derefter kan vi måske finde en bedre plan senere. Farvel indtil i aften. Det var fantastisk. Godt, jeg fik snakket med hende. Du håber, jeg alt vil lykkes. Hvad er du her, Flemming? Jeg troede, du skulle til byen. Ja, og jeg troede, du var hjemme, hvis kongen skulle finde på at kalde. Vi må afsted til kongen. Karen skænker vin til bønderfolk. Mogens synger. Nu leder dagen så jævnt og trint, alt månen står over stavens glint. Bæret blinker, glæden og svinker, mens dødighed vifter for træernes krans. Dukkenen falder med perlers glans, aftenen kalder til sang og dans. Nu sidder pigen i elverkrat og vagter tager på sin gyldne skat. Kongen alene sitter bag grene, han skimter vor lystighed, hører vor sang. Lytter til støjen på evig gang,
hører fra højen vor bærer klang. Snart tænder månen ej længere bleg, sit natlys højt over bøger i. Stjernerne funkler snart på det dunkle, når skygge til højtiden aftenen står. Freja vil spinde sit gule hår, vejen vi finde til bryllupsgård. Lad os skåle for bryllup. Nej, han kommer ikke. Jeg er så ulykkelig. Tag nu lidt sammen, min pige. Vi snakkes ved senere. Hvad vejen, Agnete? Vær glad, det er jo fest. Nu skal alle være glade og synge. Møder en nymfe dig, lad hende skytte sig, jæger og lad hende fare. Nej, jeg bliver så underlig, når jeg synger sådan en vis. Det er snart en nat, og vi skal forbi Elverhøjen, når vi går hjem. Hvorfor dog det? Er du bange for elverpigen? Ja, det gyser i mig hver gang jeg tænker på den store skat, som elverpigen hun vågner. Ja, den skat får du i hvert fald aldrig nogen til at hæve. Du er alt for bange af dig. Giv mig et glas vin til, så skal jeg vise dig, at jeg har mod. Drik nu mere, end du kan tåle, Mogens. Det gør jeg da heller ikke, men fortæl mig nu lige en gang til, hvordan det er det der med den der skat. Hvordan er det, man skal gøre, hvis man vil hæve den forsvundne skat? Det har jeg jo forklaret så mange gange. Jamen, en gang til. Kom nu. Så hører da. Man skal kravle op ad den stejle klippevæg og op til kirkegården. Der skal man finde 3 knogler, og dem skal man så bringe til efter Elverhøjen om natten, når månen skinner. Min nok det var sådan, og knoglerne har jeg hentet, og i nat skinner månen ved Elverhøjen. Forresten, hvad var det, der var i vejen med Agnete i aften? Hun virker så sovringsfuld. Lad nu Agnete være i fred. Jamen, jeg vil jo bare snakke, men så går jeg da hem til bønderne. Hvorfor er du så ked af det, Agnete? Vil du ikke med til festen på Højstrup? Med til bryllup? Nej! Ikke om jeg vil, så går jeg heller ud til Elverhøj. Mor, du ved ikke, hvor ked af det jeg er. Han er allerede i bryllupstøjet. Jeg går. Har alle nu fået af herlighederne? Har alle fået mad og vin? Herre Ebbesen, tøm et glas med vores bønner på denne dag. Også de her, Flemming. Vær så god. Tag et bæger. Nej tak. Fri mig for det pjat. Jamen, herre Flemming, er det vred endnu fra i morges? Lad mig nu være i fred. Nå, er du lidt franten? Det hjælper nok, når du kommer til at danse ved bryllupsfesten. Hold op med det pjat. Jamen, du skal jo være stedfortræder for selve kongen. Skål og tillykke for vores lensmand, herre Ebsen, og hans brud i længe liv. Jeg holder ikke ud at tænke på, at i aften bliver min Elisabeth gift med Ebbesen. Og bare jeg kunne komme til at tale med Agnete og fortælle, at jeg ikke giftede mig med Elisabeth. Kom nu, kære venner. Jeg håber, I alle drager med til Højstrup. Herlig i sommernat, afholdet til Elverhøj, hende ved gildende smalle. Lunas i sølvbånd, slår om i hymnen, spejler i busk og i dale. Nå, Mogens, skulle du ikke til Elverhøjen? Jo, skænk mig blot en enkelt lille bære mere, så er det til Elverhøjen. Skatten! Hvor er han vild. Nå, godt han gik. Nu må jeg snakke med Agnete og høre, hvad der er, der gør hende ked af det. Der er hun. Er de gået? Ja, alle sammen. De er på vej til Højstrup. Så slukkedes mit sidste håb. Mor, jeg elsker jo Ebbesen, og nu skal han giftes med en anden. Jeg er så ulykkelig. Han sagde ellers, at han elskede mig, og han ville gøre mig til sin brud. Kære barn. Du kan slet ikke ægte et menneske. Og det er så forfærdeligt, men nu må jeg fortælle dig det hele. Du var slet ikke mit barn. Mit spædebarn døde, og jeg fandt dig ved Elverhøjen. Du var selve Elverkongens brud. Og din hals havde du en kæde med en guldring af store rigdom. Det var Elverkongens ring. Jeg lagde den i en krukke og gravede den ned i Elverhøjen. Du har selv følt, at du ville til i Elverhøjen. Du er gået til på morgenaften. Men det var jo for at møde herr Ebbesen, mor. Det er forfærdeligt. Så har Elverkongen set, at du har gået der med en anden mand. Ja, endda en mand, som skal giftes med en anden pige. Elverkongen raser nok nu. Du må gå til højen og grave krukken med ringen op.
Se, her er en jernkrog. Jern holder troldtøj for det. Brug den krog. Grav så ringen frem og kald på elverkongen. Giv ham ringen tilbage og bed ham om at blive løst fra ham. Ja, jeg går, selvom jeg er meget bange. Jeg vil altså finde ud af, hvorfor der går rygter om herr Ebbesen træffer elverpigen. Du kender min plan, Rode. Ja, herr konge. Jeg har givet alle hofmændene besked på at møde frem, også jægerne. Så nu kan vi holde en jagt i måneskinnet. Lad alle møde frem. Jeg bruger ideen med en jagt som påskud til at undersøge, hvad det er, der sker ved Elverhøje. Så vi spørger med elverpigen vist. Godt. Det er netop hende jagten gælder. Der er noget lusk både med Ebbesen og Flemming og den elverpige. Så vil jeg have sandheden frem. Jeg vil selv undersøge tingene. Folk tror, at jeg ikke tør gå over broen. Sikke en snak. Selvfølgelig tør jeg det. Jeg skal vise alle, at vel er jeg ikke Cæsar, og disse bølger ikke Rubicon. Men dog siger jeg jer, jagta est alia. Herlig en sommernat, drage til elverkrat, hvile ved kilden den svale. Luna sit sølverbånd, snor om en dymion, spejder i busk og i dale. Møder en nymfe dig, lad hende skytte sig, jæger lad hende fare. Husk at Actaeon fik straf for et dristigt blik, jæger og tag dig i vare. Gå på den sikre vej, sværmer for vild dig, jæger i agt du dig tage. Men har du tabt vores spor, lyt til vort jægerkor, det skal dig kalde tilbage. Så nu må jeg sige til mig selv, at jeg skal være modig. Var det elverpil? Nå nej, det var kun en månestråle. Jeg gyser. Men jeg vil finde skatten. Jeg vil se om på den anden side. I væsener, som hersker her på disse steder, hvis jeres magt er mere end gøjlerspil, så skål mig i arme, som nu begræder, at jeg fra fødslen hørte jer til. Du elverkonge, som behersker dette krat, vis mig i denne nat nu mildhed. Hvad var det? Det lød som om, der var nogen, der grædede. Jeg forstår, det er den måde, elverkongen kalder på mig. Jeg må hastigt gå efter lyden, for det er ved at møde elverkongen, men jeg har endnu ikke fået gravet krukken med ringen frem. Når han opdager, at ringen ikke er på min finger, så vil han jo blive vred. Jeg vil sætte mig her ved kilden et øjeblik og tænke over, hvad jeg skal sige, når jeg møder elverkongen. Bølger små, vil I mig ret fortælle et eventyr fra jeres herskerborg? Møder en nymfe dig, lad hende skytte sig, lad hende fare. Husk at Actaeon fik straf for et dristigt blik, jæger i tag dig i vare. Agnete falder nu i søvn, og vi ser, hvad der sker i hendes drøm. Først ser hun elverpigerne, der danser. Elverhøjen er åben, de har holdt fest derinde. Så får elverkongen øje på hende og rækker en fin ring hen imod hende for at drage hende ind i højen. Agnete rækker efter ringen. Så vågner hun, og straks synker elverkongen ned i jorden, og højen lukker sig. Mogens kommer frem bag højen. Han har gravet på det sted, hvor mor Karen havde gravet krukken med ringen ned, og han holdt nu ringen i sin fremstrakte hånd, mens han betragtede den. Agnete er ikke helt klar i sin drøm endnu. Hun tror, det er elverkongen med ringen, så hun rækker hånden ud
og tager ringen fra Mogens. Ja, det er Elverpigen! Men dog, det var en underlig drøm. Det må være elverkongen, som har bragt mig den. Hvad gør jeg nu? Jeg må med det samme tage ringen på min finger. Herr konge, se, der står en pige midt i måneskinnet. Jamen sanden, ud, kom bag busken, lad mig være alene med pigen. Forsigtig, jeg må ikke skræmme hende. God aften, smukke pige, vær ikke bange. Jeg er bare en fremmed. Vil du vise mig vej? Ja, herre, hvem søger de? Jeg søger elverpigen. Hun hersker jo over denne plads. Du er måske selv elverpigen. Har jeg ret? Herre, spot mig ikke. Gør ikke nar af mig. Jamen, det kunne ikke falde mig ind. Men man har fortalt mig, at elverpigen kommer på denne plet i skoven. Jeg vil gerne træffe elverpigen. Og du er så smuk, at du ser ud, som om du er lavet af sne og bjergluft. Nej, herre, jeg er ingen elverpige. Jeg er kun en fattig bondepige. Min moder hedder Karen, og hendes hus ligger ved broen nede ved åen. Det er den pige, Flemming talte om. Hvad gør du så her alene? Har du også talt møde med din kæreste? Jeg har ingen kæreste. Men herre, de må ikke le af mig. Lad mig blot fortælle, at jeg er kommet her til højen for at møde kongen. Jamen, det er jo mig. Er de kongen? Er det muligt? De ligner jo bare et menneske. Jeg er kongen. Selvfølgelig ligner jeg et menneske. Jeg er kød og blod som andre mennesker. Nej, herre. Kongen er kun en flygtig tåge, som svæver som et pust i aftenluften. Nå, du mener elverkongen? Ja, naturligvis. Der findes jo ingen anden konge her. Men kender du ikke din konge, Christian den 4.? Nej, den konge tør ikke komme her i elverkongens rige. Det er dog for galt. Jeg siger dig, jeg er kong Christian, og jeg står jo her, så jeg er kommet hertil. Derfor, min smukke pige, hvis du har nogle problemer, du ikke selv kan klare, så sig kun frem. Jeg er din konge og vil hjælpe dig. Nu tror jeg på det, for jeg ved, at kongen altid vil hjælpe sit folk. Undskyld, jeg tog fejl. Men hjælp mig, hvis de kan. Jeg ville træffe elverkongen, men det lykkes ikke. Jeg ville give ham denne ring. Hvad siger jeg? Det er den ring, jeg sendte til Elisabeth Munch i dåbsgave. Hvordan har du fået fat i den ring, min pige? Den kvinde, som jeg kaldte mor, er ikke min mor. Hun fandt mig. Dengang var jeg ganske spæd. Jeg lå her på Elverhøjen, og ringen var sat fast om min hals med et metalbånd. Nej, har man hørt så galt? Nu gælder det om at komme afsted til Højstrup i en fart. Kom med, hurtigt. Møder en nymfe dig, lad hende svøfte sig, jæger og lad hende fare. Husk, at Artemion fik straf for et dristigt blik, jæger og tag dig i vare. Hør, barn. Du elsker hr. Ebbesen, har jeg ret? Ja. Og Ebbesen har lovet at være dig tro, har jeg ret? Ja. Så er der ingen fejltagelser ved det. Lad os komme afsted til Højstrup. Ud, kom frem fra busken. Hør her, du skal straks sende ud efter den kone, der bor ved åen. Du skal komme til Højstrup nu. Bare vi nu ikke kommer for sent. Gå på den sikre vej, sværm og forvild dig ej, jæger i agt du dig tage. Men har du tabt vores spor, lyt til vort jægerkor, det skal dig kalde tilbage.
er nu uden for Højstrup. Der er lagt an til stor fest, og der bliver danset af riddere og damer. Så træder nogle unge piger frem og rækker brudekransen frem mod Elisabeth. Hr. Ebbesen og hr. Flemming betragter hende opmærksomt. Elisabeth tager tøvende mod kransen, men det kan Flemming ikke klare. Han bryder frem gennem mængden og river kransen ud af hånden på hende. Hr. Ebbesen ser forbavset på ham. Valkendorf bliver meget vred. Elisabeth går hen til Valkendorf, knæler ned foran ham og siger noget, ingen kan høre. Valkendorf ryster på hovedet og forsøger at trække Ebbesen hen til Elisabeth. Hr. Flemming står som forstenet og ser på, alt mens han kluger brudekransen i sine hænder. Gæsterne løber om mellem hinanden, og alle er meget forvirrede. Når Karen står i yderkredsen sammen med Mogens og jægerne, så lyder der jægerkor tæt ved. Alle bliver stille og afventende. Herr Valkendorf, kongen er kommet. Kongen! Hvordan vil det nu gå? Ja, jeg kommer uventet. Jeg håber, det er i orden. Lad endelig bryllupshøjtidelighederne fortsætte. Ja, men hun vil jo ikke have ham. Holder de sjov med mig? Nej, hvad siger jeg? Er det dig, Flemming? Er det dig, der har fyldt den unge frøkens hoved med sådan noget vås? Skulle det være min stedfortræder, og så ødelægger du i stedet hele brylluppet? Rejs jer op og forsvind. Jeg vil ikke se nogen af jer mere. Væk! Nej, vent. Hvad ser jeg? Der står her Ebbesen. Han tror, at han blev snydt for sit bryllup. Men så sandt jeg er kong Christian den 4., så sandt skal det have Ebbesen nu giftes med frøken Elisabeth Munch. Herre konge, vær skånsom mod de to. Jeg må indrømme, jeg elsker ikke Elisabeth Munch. Lad de to blive gift med hinanden. Jeg er måske ikke kongen. Når jeg har bestemt, at herr Ebbesen skal ægte frøken Elisabeth Munch, så skal det blive således. Herr Elisabeth Ebbesen, jeg sværger, at den Elisabeth Munch, jeg gav min ring til i dåbsgave, hun vil være din brud i aften. Elisabeth, vis din hånd frem, så jeg kan se ringen. Så, nu kommer vores hemmelighed frem i lyset. Herr konge, jeg har aldrig modtaget en ring fra dem. Jeg forstår ikke, at man kan holde et bryllup og ikke klæde bruden i de smykker, som kongen har skænket hende. Valkendorf, hvor er den ring, jeg gav Elisabeth i dåbsgave? Den er forsvundet, herr konge. Den blev stjålet en gang min hustru, der nu er død. Havde barnet med ved Elverhøjen. Ja, det er jo lidt nok at skyde skylden på din kone, når hun er død. Jeg har ellers ladet mig fortælle, at ringen sad i et bånd af metal. Hvordan kunne den så stjæles? Sig mig, Valkendorf, kan du vise, at den pige der er din myndling, Elisabeth Munch? Jeg påstår, at der er sket en forbytning, og den, der bærer ringen, er den rette. Træd frem, mit barn, og vis mig din ring, så alle kan se, at her står den rette Elisabeth Munch. Hvem er den pige, der har været udgivet som Elisabeth Munch? Det er min brors datter. Jeg kom hjem fra Tyskland med hende. Hun var moderløs, og så døde hendes far. Hun hedder Elisabeth, som den anden Elisabeth, og gik nu i stedet for det forsvundne barn, som var blevet bortført, da min hustru havde hende med til Elverhøj og faldt i søvn. Tilgiv mig, min konge. Jeg vil lade noget gå for ret. Så i dette øjeblik skal den rette Elisabeth Munch nu med min kongelige tilstedeværelse vise til herr Ebbesen. Se, vil herr Ebbesen nok være med. Nå, og fik jeg så ikke ret. Du skulle giftes med frøken Elisabeth Munch. Lad så det andet par ved samme lejlighed blive gift og få min kongelige lykønskning. Kong Christian stod ved højen mast i Rotterdam. Han sværgehamrede så fast, at godens hjelm og hjernebrast. Der sank med fjendtlig smil og med
stiger dam. Fly skal de flyve flygte kan, hvor står mod Danmarks Christian, hvor står mod Danmarks Christian